Når jeg vågner op om morgenen, kommer der sådan nogle farver rundt i hele huset og spreder sig. Og så har jeg en fornemmelse, om jeg er et dyr. Og sindssygt bange. Findes bevidsthed uden for kroppen? Har min datter adgang til en anden bevidsthed, når hun tror, hun er et dyr? Hvad er bevidsthed overhovedet? Junos oplevelse ligner noget, jeg har hørt om i kvantefysikken. Noget med, at en elektron kan være flere steder på én gang. Kan sindet være flere steder på én gang? For at det skulle kunne virke på den måde, så kræver det, at man skal totalt omskrive al fysik. Ja, det er super besværligt. Hvis man stikker sit termometer ned i sin forsøgssuppe, så kan man kun få et svar inden for konceptet temperatur eller varme. Ikke? Der er ingen tvivl om, at vand det kan kommunikere. Når jeg snakker med folk om det her, så kalder jeg det hvid magi. Fordi så er jeg fri for at forklare dem, at jeg ikke fatter, hvad der foregår. This will be controversial, so we need to be able to document exactly how we did this. But she could find out by some supernatural... Well, there isn't anything supernatural since we are in nature, right? Når vi ikke kan forklare, hvorfor tingene sker, så tror vi ikke på det. Men som både Carl Jung siger, det kan da vist ikke stride imod god videnskabelig empiri, at vi overvejer det, vi jagter. Jeg må kaste min traditionelle fortællemetode over bord og begive mig ud på en uplanlagt opdagelsesrejse. Jeg beslutter mig for at opstille følgende kondition. Jeg må ikke planlægge rejsen på forhånd. Alle, der er med, skal enten selv opsøge mig eller komme via hinanden. Kan det lade sig gøre at basere en film på tilfældigheder? Det med at indfange bevidsthed er lige så flygtigt som at gribe om vand. Noget, der forsvinder, når jeg kigger direkte på det, men dukker op, så snart jeg kigger væk.